Mit navn er Kirstine, her høj med god dag, jeg kommer fra Gommerup af. Mit navn er Kirstine, her høj med god dag, jeg kommer fra Gommerup af. Skønt jeg er i staden, og vi som er sjælden, så er at nu lige godt lidt slag i frikadellen. Jeg går ind i lagte og salge med mere, nej, for jeg er en bundsøs på den gammeldags manier. Den gang jeg blev fæst at min mor simmesø, var det husbund skal tætte i års. Den gang han var ung, og han ville lære piger, og det er han vist også endnu. Men hvis han nu kommer til mig og vil våge, så sag jeg gå væk og lad være med at skole. For selvom mit mandfolk blev 80 eller mere, så blev han sgu ved på den gammeldags manier. En dag, mens i stollen jeg malkede løs, kom Christen og sagde, stop min tøs. For over i Amerika har de fundet et apparat, som det malker, det smer og krabas. Så vendte den brugede kurser i tøvret, og brølte, mens tåren den stod hen i øvret. Nej, ikke en brug skal I få med mere, hvis jeg blev molket på den gammeldags manier. Men Christen blev ved med sit vrøvl og sit slur, om alt hvad i Amerika de bruger. Ja, lige fra sille salat til musik, så lavede de det på fabrik. Her Christen, nu skal du lade være med at grine, men hvis også de laver de små på maskine, ja, så er der ligeglad, hvad mere så der sker, for min skal skulle laves på den gammeldags manier.